sammen. Jeg lovede at lave, jeg lovede mig selv at lave den her video, hvor at jeg sådan lidt prøver at kommunikere med, hvad der er i mit hus. Det sorte lys er tændt. Jeg kan ikke lige vise det lige nu, fordi hele det her setup lige nu med min telefon, og det var nødt til at gøre det med, fordi at den jeg plejer at bruge, den er brækket, gået i stykker. Det er lidt ustabilt, så rører jeg ved noget som helst, så gør vi sådan der. Så hvis jeg tager den af lige nu, så går jeg helt galt. Jeg har min K2-måler, som jeg tænder og ligger her. Og jeg skal lige hilse at sige, min computer er slukket, og min telefon, som jeg optager lige nu, wifi'en er slukket, og min telefon, som sagt, som jeg optager lige nu, er på flytilstand, så der er ikke, hvis der kommer noget på den her, så kommer det ikke fra andet end det, der er til stede i huset. Jeg har min dagsengevagt fremme, som jeg nu lige har lavet smidt en del til ned på gulvet, som jeg lige skal ned og hente. Men det er helt fint, fordi at, der er ligesom noget andet, jeg skal vise jer lige om lidt. Men dem her, nu kan jeg så, den sidder jo så ikke lige i dimsen lige nu, men de kan sådan bevæge sig rundt, som de har lyst til, og det er kobber, og det kan meget nemt blive manipuleret af, energier, som ånder jo er. Så dem kommer jeg til at prøve at bruge i dag, og jeg har lige fundet en eller anden, nok derfra, det skal ikke smides væk. Jeg har noget andet, jeg også har sat til, og det vil I kunne høre lige om lidt, fordi når jeg bevæger mig herom for at finde den, der er smidt på gulvet, så begynder en spilledåse herom, for jeg har sådan en spilledåse, som der er en sensor på, og når man så rører sig, og den ligesom opdager, at du bevæger dig rundt, så vil den så begynde at spille melodi. Og jeg har sat den derom for, at hvis vi når vi nu går i gang nu her, så slet ikke jeg håber da lidt på, at den vil gå i gang derovre. Det er sådan en, jeg håber på, vi får brugt, altså på den måde, det rent faktisk kommer noget at manipulere den. Sensoren vil som sagt opfange, hvis der er noget, der bevæger sig omkring den. Det vil den gøre lige om lidt, når jeg bukker mig. Så kan I lige høre, hvordan den lyder, hvis der er. Yes, it is a little creepy. Men det må det godt være. Nu skal jeg lige se med den her. Den skal vist hernede i. Så hvis den går, så er der ingen tvivl. Så er der noget til stede. Fordi du kan ikke manipulere det på noget som helst anden måde, end at noget, der bevæger sig. Altså, så skal jeg rejse mig og gå derom og gå rundt. Det er det, den vil reagere på. Og nej, der er ikke nogen katte herinde. Der er ikke andre mennesker. Det er bare mig. Jeg tænkte, at jeg vil prøve at gøre det her så, så lavpraktisk som overhovedet muligt. Så ligesom alle kan være med. For øvrigt så vil jeg lige, nu kan I ikke alle sammen se, fordi nogle af jer sidder og lytter til podden, og der vil være nogle af jer, som ser videoen, jeg har lagt op ind i gruppen. Så dem, der sidder og lytter med i podcasten, kan jo sådan set gå ind i gruppen, og så se videoen derinde. Jeg lægger den op, så at den bare bliver derinde. Men jeg vil gerne sige tak til Lonnie. Tusind tak for den her ekstremt søde spøgelse. Du kom faktisk med 2. Til mig og Mikkel, til vores meetup. Og den er jeg super glad for. Den er simpelthen så cute. Og tak for de flotte blomster. De står og dufter dejligt oppe i mit køkken. Så tusind tak til dig. Den står her og passer på mig. Og tænder den her. Nu gør den lige en hel masse ting. Lige her tror jeg ligger den sådan der. Så den ikke er i vejen. Noget andet også jeg har. Det er den her kattebold. Som gør sådan her, når den bevæger sig. Og jeg ligger den herover, og hvis der så er noget, der ligesom rykker ved den, eller jeg rykker ved bordet, så den også begynder at blinke, så er jeg ligesom også advaret. Prøv lige, om jeg ikke kan sætte den her lidt mere hensynsfuld, for den lidt træls lige der. Håber ikke, det larmer for meget for dem, der lytter på podden. Sådan. Så vil jeg se, om jeg kan få
Gratisterne i mit hjem, dem der ikke betaler husleje til at komme til stede. Jeg kan mærke, at energierne kører allerede. Jeg vil gerne bede om, at de ånder, de mennesker, som er afgået ved døden, som stadigvæk er her i mit hjem, og eventuelt også dem, som jeg har smidt ud her den anden dag. Jeg åbner nu mit hjem for, at I kan få lov til at komme ind og kommunikere med mig. Jeg sidder her både for at kommunikere med jer, men jeg sidder her også for, at jeg faktisk gerne vil hjælpe jer med at komme over på den anden side, hvis I har behov for det. Så jeg åbner mit hjem for, at I kan komme ind, så jeg kan hjælpe jer. Jeg kan allerede mærke, at jeg har myrepatter på min arme. Ståhår. Jeg kan allerede mærke, at energien den er kørt ret godt op. Men for at lige give det lidt ekstra, som jeg også kan se, så var der også reagerer der. Er der nogen til stede? Hvis I rører ved den her, så vil vi kunne se, at I er til stede. Og det vil I også kunne vise mig ved at flytte på den bold, der ligger her ved siden af. Der sker i hvert fald et eller andet. Kan du få den lidt højere op? Eller vil du måske lige hjælpe, hvis jeg lige sætter den herover? Der kan I stadigvæk se, ikke? Jo, kan I godt. Så kan I måske bedre røre ved den, uden at sådan skal igennem mig. Det vil jeg måske helst ikke have, I kommer. Der er nogen til stede. I må også gerne flytte på bolden herover. Den begynder at blinke, hvis det er, at I rører ved den. Og om bagved mig, hvis I går forbi mig, om bagved, så vil I kunne høre en spilledåse, der begynder at spille. Den kan simpelthen se jer, og så begynder den at spille musik. Så det kan I også gøre, og I må meget, meget gerne gøre. Det vil jeg være rigtig glad for. For lige at hjælpe det hele på vej til, at det får nok energi til at gøre nogle ting. Nu har vi allerede fået noget reaktion her. Men jeg vil gerne have, at det får mere mulighed. Så ringer jeg med min klokke, for at give det noget mere energi. Jeg beklager til dem, der synes, det er en ubehagelig lyd. Men det gør bare så utrolig meget for at få mere energi igennem, til at de kan gøre noget. Jeg beder ånderne i mit hus, og dem, som har været igennem mit hus, og som har været på besøg, lidt hisser her, og også dem, som jeg ligesom skubbede ud af huset her for nogle dage siden. Jeg beder jer om at komme til mit hjem, kom ind her i mit lokale. Jeg åbner mit hjem for jer. I skal være velkommen til lige at komme ind. I er velkommen her hos mig. Jeg vil gerne kommunikere med jer, og jeg vil gerne hjælpe jer, der har brug for det over på den anden side. Jeg kan mærke, at der er ikke bare en, der er flere til stede. Flammen over på mit lys, den går også helt amok derovre lige nu. Og som sagt, det kan I ikke lige se, fordi hvis jeg flytter på telefonen, så bliver det noget værre bøvs og en rigtig træls optagelse, så det lader vi lige være med. Men jeg vil meget gerne, hvis der er en, der lige vil røre ved den her, nu skal jeg nok få min hånd væk, men den her med det grønne lys på, hvis I lige vil røre ved den, kom hen i nærheden af den og røre ved den, og lige vise mig, at I rent faktisk reagerer på, at jeg beder om det. Tak for det. Og bare for at være lidt fræk, så vil jeg bede om du kan få den op i for eksempel den der eller den røde. Kan du gøre det for mig? Vil du prøve at komme helt hen og røre ved den? Jeg bare rører helt ved den. Det er helt okay. Jeg kan også flytte mig lidt. Vil du være sød at komme helt hen og røre ved den? Det gør ikke noget, man får ikke stød af den, den gør ingenting. Det er vitterligt bare en lille sort kasse. Det den kan gøre, det er, at den bare lyser. Så det vil jeg være rigtig glad for, hvis du vil gøre. Kan du prøve at få den op i orange eller i rød?
Hvis jeg nu giver dig energi til det. Lige en længere op, kan du det? Jeg er slet ikke i tvivl om, at du kan. Og det vil i hvert fald gøre mig rigtig glad, hvis du kan det. Igen så undskylder jeg, hvis det her det er irriterende for ørerne, men det genererer bare så utrolig meget energi. Jeg kan mærke, hvordan hårene bare begynder at stå på mine arme. Tusind tak for at reagere, det er jeg virkelig glad for. Jeg vil rigtig gerne, hvis I på et tidspunkt kommer op i orange eller rød. Men tak for det, I også gør nu. Det er jeg virkelig glad for. I må også som sagt meget gerne røre ved den bold der. Så blinker den. Og I må også meget gerne gå om bag ryggen. Om til den lille trææske, der står på gulvet. Hvis I går forbi den, eller går helt hen til den, så vil den begynde at spille. Og det kunne være fedt at lige prøve, at det rent faktisk virker, når det er andet end mig selv, der går derhen. Tak for at reagere. Det er jeg virkelig glad for. Og igen, ikke noget wifi tændt. Der er ikke, hvad det hedder, mine mikrofoner reagerer den ikke på generelt. Og jeg har min telefon her er på flytilstand, så den kan ikke reagere på det. Min computer er slukket, den kan heller ikke reagere på det. Så når den reagerer, så er det fordi der er noget til stede. Og tak for at gøre det. Jeg vil prøve at bruge dem her. Jeg har ikke rigtig prøvet at bruge dem sammen med andre før. Jeg har prøvet at bruge dem lidt selv. Og som sagt, så er det ligesom 2 kobberpinde, som er i et hylster, hvor de kan bevæge sig frit i. Så de kan bare sådan... Man skal passe lidt på, at man ikke rammer sig selv med dem. Og selvfølgelig skal man også holde dem lige, så det er det, jeg prøver på nu. At de er lige, sådan, så de rent faktisk også kan komme til at bruge dem. Jeg vil meget gerne, hvis der er nogen, der kan hjælpe mig med at bevæge de her 2 kobberpinde. Jeg vil meget gerne have, hvis I bruger sådan kryds her, med kryds hen over hinanden. Hvis det er et ja, vil jeg have den på plads igen. Og så hvis det er et nej, vil jeg gerne have, at I kører den herud. Og jeg vil gerne have, at hver gang I har svaret på et spørgsmål, så vil jeg gerne have, at I stiller den tilbage i den her position. Mange tak. Er der nogen? Det er der. Tak. Vær sød og putte den i tilbage til position. Ja, det er sådan fint. Er det en, jeg kender? Altså på den måde, jeg har kendt jer i livet. Altså da I levede. Okay. Har du været her længe? Okay, det har du. Vær sød at putte den i startposition igen. Tak for det. Tak for det. Okay, du har været her længe. Har du været her, før Kim og jeg flyttede til? Okay, nej. Må gerne sætte det i startposition igen, tak. Tak. Så du er kommet efter vi er flyttet til. Er du kommet hertil enten på grund af mig, eller en af mine unger, eller Kim, at du har fulgt en af os hjem? Eller måske en anden hjem. Det er også okay. Det er lidt. Det var lidt sådan meget forsigtigt. Ja. Tak for at sætte den i position igen. Okay.
Kan du også lige være her? Det er jeg glad for at høre. Så vil jeg gerne have lov til at spørge, om du bringer en positiv energi til mit hjem. Okay, det gør du ikke. Meget ærligt, det er jeg glad for. Det kan jeg godt lide. Okay, du bringer ikke noget positivt. Er det med vilje, du bringer noget, at du ikke, altså bringer du noget negativt? Må jeg spørge om det i stedet for? Bringer du noget negativt til mit hjem? Et forsigtigt ja. Når du siger ja til det, er det så fordi, at det ikke er med vilje? Okay. Men det er jeg kun glad for, at du ikke gør det med vilje. Jeg ved snart ikke, hvad jeg skal spørge om. Det havde jeg jo ikke lige regnet med. Jo. Altså har du det godt med at være på det her plan? Du hygger dig lidt, kan jeg godt se, men du vil egentlig hellere gå over. Vil du gerne gå over? Okay, det er der slet ingen tvivl om. Okay, det vil jeg også gerne hjælpe dig med. Nu vil jeg lige prøve at kommunikere med dig. Med min clairvoyance i stedet for. I kan se, der sker heller ikke noget, når der man bare tapper på den. Bare lige så I også ved det. Vil du være sød og kommunikere med mig? Er du en mand? Er du en kvinde? Vil du ikke være sød og vise dig for mig? Altså jeg gør der ikke noget. Jeg vil jo bare gerne hjælpe dig over på den anden side. Men jeg kunne godt tænke mig lige at få lidt kommunikation igennem, inden jeg sender dig over. Sig mig, er du ham, som Kim ved en fejl kom til at filme ude på badeværelset? Okay, det er du. Jeg havde en følelse af, at du var at du var fra fængsel i noget noget. Det var du også. Og døde du der? Altså døde du, mens du boede på fængslet? Eller var indsat, hedder det jo. Okay, det gjorde du. Og du er så fulgt med nogen tilbage hertil, og du har været her længe. Altså snakker vi år? Okay. Okay. Altså fra den gang vi filmede dig, der havde du været der. Hvor længe har du da været der? Snakker vi måneder? Okay. Sådan. Er det på den høje side af 6 måneder? Okay. Det er det ikke. Som 3 måneder. Skal vi op af? Okay. 4 måneder. Hvad er der 4 måneder? Dengang vi filmede dig dengang.
Så du har jo sådan set været her noget tid nu. Nå, det har du ikke. Du er kommet retur. Okay, på den måde. Og du har sådan egentlig, altså du har godt været bevidst om, at det måske ikke lige har givet den sådan, altså det rareste, at du, sådan den rareste følelse, at du har været her. Det har du godt vidst. Men det var det du mente med det? Nå, det er jeg glad for, at det ikke var. Men du synes måske, det var lidt rart at være her? Okay. Jeg kan godt forestille mig, at det ikke lige fængsel, man har lyst til at hænge ud med. Så jeg blev ved med at få det her, jeg blev ved med at få navnet Ole frem. Det er dit navn. Okay. Jeg plejer ikke at være så god med navn, så det var egentlig, jeg er egentlig lidt glad for, at jeg lige får dit navn med også. Hej Ole. Og jeg er glad for, at du har været glad for at være der, men du har godt nok skræmt mange. Og det synes du er sjovt, det kan jeg også godt forstå. Og faktisk er der folk, der har sagt, at de ikke vil ud på det toilet, efter du har været der. Og det er ikke på grund af, at det er på grund af stanken eller noget, efter du har været der, ligesom det plejer at være med folk, når de har været derude. Det er simpelthen fordi, at når de har set den der video, at de synes simpelthen, det var så skræmmende, at der vil de bestemt ikke ud, så vil de faktisk næsten hellere gå ned i min kælder. Og det synes du er sjovt. Synes jeg sådan set også. Men du er klar til at tage afsted. Og det er jeg glad for at høre. Så vil jeg lige sikre mig, at du er sådan helt klar. Og det er du. Godt. Fordi så connecter jeg lige lidt mere til dig. Tager imod din energi. Og så åbner jeg dørene til lyset lige om lidt. Er du klar? Det var godt. Så åbner jeg. Og så træder du bare ind i lyset. Og husk, at der er ikke noget frygt ved at gå ind i lyset overhovedet. Der er kun kærlighed og accept. Var det dejligt lige rørt ved mine fingre? Jeg kan godt mærke, det er godt nok også koldt. Velbekomme. Jeg er glad for, at jeg kunne give dig noget, selvom du har skræmt en masse mennesker. Så jeg er stadigvæk glad for, at jeg har kunne give dig et eller andet, at du har været her. Så velbekomme. Og tak fordi du vil kommunikere med mig, det er jeg virkelig glad for. Er du klar til det? Så går du bare ind. Din mor er der, og din hund, der er jeg glad for at høre. Det er bare med at prøve, du kan jo prøve at stikke armen ind først. Der er ikke noget at være bange for. Det er vitterligt bare at træde ind. Det gjorde han så. Det havde jeg ikke lige set komme, at det kom så hurtigt. Så lukker jeg lige igen. Men bare rolig, I skal nok. Alle de andre skal også nok få mulighed for at komme ind. Ja. For dem, der måske er sådan lidt nye i det, og måske ikke har kigget det hele igennem i gruppen, så, og på TikTok kan I også se det. Og det kan I gøre inde på FIM podcast inde på TikTok. Og I kan, er det lagt op på Instagram? Jeg kan faktisk ikke huske, om jeg var så meget på Instagram dengang, men det ligger muligvis også der. Men der er sådan en TikTok video, hvor Kim har filmet, at jeg var oppe og lave podcast, og at jeg skulle op og lave om døden. Og det satte åbenbart et eller andet i gang i huset, fordi at lysene i gangen, som aldrig nogensinde før har blinket, og som aldrig nogensinde siden har blinket, vi har ikke skiftet pærer, men lige præcis mens jeg var oppe og lave podcast, i noget tid, siger Kim, der begyndte det bare at blinke helt vildt. Og det var sådan ikke sådan, altså sådan en struktureret blink, det blinkede bare sådan fuldstændig sindssygt.
Og så siger han, kan vide, hvad du laver podcast om, og filmer lysene. Og af en eller anden grund, ved ikke hvorfor, så filmer han ud på badeværelset. Og jeg lægger det op på TikTok, jeg lægger det op i gruppen, og lige pludselig er der nogen, der svarer, inden, jeg kan faktisk ikke huske, om det var på TikTok, det var det vist egentlig, nogen, der skriver derinde, kan du se ham der i spejlet? Og jeg tænker, what the? Så jeg kigger videoen igennem, får stoppet, for ja, jeg kan godt se, at der er ligesom en mand, der står bag døren. Og sådan, det siger faktisk, altså fordi jeg ved, hvilken højde det er, han sådan står i det, at han ligner sådan en knap så høj mand, med det jeg kan se, så er det næsten som om han sådan svæver om bag ved døren. Og ja, han er der, og det er meget virkeligt. Og jeg får lagt billeder op, og ligesom laver en video mere om, at hey, der er nogen, der kan opmærksom på, og her er lige nogle stillbilleder, så I kan se, at han gemmer sig derom bagved. Og jeg har vist også fået blæst det op i en lidt lysere tilstand, så man faktisk meget bedre kan se det. Det var lidt vildt. Det havde jeg ikke lige regnet med, og det blev meget pludselig meget virkelig. En anden en siger, at da de ser ned i gangen, synes at de kan se en skyg i hjørnet nede i den anden ende af gangen, ned mod indgangen, hovedindgangen. Og der er nogen, der siger, at de så noget, der mindede lidt om sådan en kutteklædt, meget høj skikkelse, meget tynd og høj. En, der sagde, at de fik en fornemmelse af, at det ligesom var døden, der stod der, en dødsengel, der stod, og ligesom var lidt interesseret i, hvad der var, der foregik, mens jeg lavede det podcast. Så ja, så den kan I gå ind og se, hvis der ikke er vil se den. Og det er så ham, jeg har haft igennem her. Dengang, der prøvede jeg på at sende ham op, og det ville han ikke. Han smuttede faktisk her fra hjemmet, som jeg så fik lukket af, og vi mærkede ikke noget til ham siden. Ikke før Mikkel og jeg prøvede på at lave det, jeg sidder og laver nu, med at lave noget kommunikation og få noget igennem. Og der skete også rigtig meget, men vi blev afbrudt lidt for mange gange, så til sidst der opgav vi. Men der fik vi ham faktisk igennem. Vi fik igennem, det var ham, og jeg bad ham om at komme tilbage næste gang, jeg vil gøre det her, og så skulle jeg nok kommunikere med ham. Og det gjorde han så, og han har jo heldigvis været super, super venlig. Men lige dengang han var der, gav det en lidt ubehagelig følelse, og det har han jo så godt været bevidst om. Han har også påvirket os i huset, mens han var her. Så ja, men han er her ikke længere. Han har fået fred. Det har jeg det ret godt med, og nu tør folk forhåbentlig at gå på mit toilet igen. Det har været en issue for folk, jeg kender, at de så absolut ikke vil på det toilet der. Ja, det var godt at få ham over. Det har jeg det egentlig ret godt med. Kommer sådan lidt ro på. Men vi skal se, om der er flere til stede. Så hvis der er andre til stede, som gerne vil kommunikere med mig, så vil jeg gerne have, at I lige først går herhen til den lille sorte boks på bordet her, og lige kommer i nærheden af den, så jeg kan se, at der er andre. Også for, at dem jeg filmer for og til, at de også kan se, at I er her. Jeg vil meget gerne have, at den kommer op i mere end grøn, så hvis I kommer lidt tættere på, må jeg gerne komme sådan herhen ved siden af mig og lige røre ved den. Kan jeg få nogen til at gøre det? Lidt tættere på. Eventuelt bare røre ved den, så den kommer op i gul eller orange. Det kunne være mega fedt. Jeg vil i hvert fald gerne have, hvis der er nogen, der gerne vil i kommunikation med mig, så vil jeg gerne have, at I lige gør opmærksom på jer selv. For når jeg kan se det, så vil jeg prøve med dowsing rodsene at kommunikere med jer. Lige stille nogle spørgsmål. Og hvis I så er interesseret i at blive sendt op til den anden side, komme op og få ro på og give slip på det, der har gjort ondt i livet, så I kan få lidt lettelse i efterlivet, og kan få lov til at bevæge jer lidt mere ubesværet rundt, fordi det er det kommer til at være for jer, når det er, at I kommer over på den anden side.
så får I altså mulighed for at komme ned og besøge folk igen, og de steder, I gerne vil se igen. Så det vil være mega fedt, hvis I lige vil gøre opmærksom. Jeg vil meget gerne have den op i gul herovre, hvis det kan lade sig gøre. Skal vi have lidt mere energi? Er der nogen, der vil være sød og komme så tæt på den går op i gul? Det vil jeg være ret glad for. Eller skub til kuglen her, så den begynder at blinke. Kan vi lige få den lidt højere op? Jeg vil rigtig gerne have den op i gul. I kan også gå om til træboksen her om bagved. Gå hen og røre ved den. Eller bare vifte med hænderne foran den eller et eller andet. Men jeg kan godt se, at du er der. Skal vi lige lidt mere energi? Jeg vil så gerne lige have den op i gul. Okay. Det er også okay, hvis du gerne vil konservere din energi til det, der er vigtigst. Har vi en, der vil kommunikere? Yes. Må du gerne pege dem lige frem igen. Godt. Er du en, jeg har kendt i levende live? Nej. Bare i orden. Lige frem igen. Tak. Har du været her længe? Har du ikke? Okay. Og bare lige frem igen, hver gang du har svaret. Tak. Er du kommet, fordi at jeg har sagt, at de er velkommen til at komme og kommunikere og blive sendt afsted? Så du er sådan lige i nærheden. Og det er fint. Det er også helt okay. Lige meget hvad, så synes jeg, det er spændende at lige kommunikere med jer. Er du kvinde? Det er du. Er du livet? Tak. Tak. Er du fra nærområdet? Det er du. Okay. Tak. Er vi stødt på hinanden før? Okay, det er vi. Og nu får jeg bare lige en fornemmelse, så må du jo svare ja eller nej på det. Nu bruger jeg ikke dit navn, fordi at jeg ved ikke, om der er nogen, der sidder og lytter med, som kender dig, så derfor vil jeg ikke sige det. Men er du hernede fra gaden, ikke særlig langt fra mig, hils på dig før, hvor mine unger har været inde og hils på dig også, og plukke bær og sådan noget i din have? Er det dig? Jeg havde sådan en fornemmelse, at jeg kunne mærke, det var dig. Jeg er glad for lige at hilse på dig, også på den her måde. Det har været tomt på gaden, at du ikke har været her. Så det skal du bare vide, at du er savnet, selvom du måske ikke ved, at du er savnet. Men jeg kan mærke, at du har ikke så meget energi. Er det rigtigt? Så det du måske mest kommer for, er det for at blive sendt over? Okay, jeg kan godt mærke, at du ikke har meget energi. Det er så fair, og jeg vil gerne bare sende dig over. Men jeg vil gerne sige tak for den tid, at jeg sådan har haft med dig. Selvom det ikke har været meget, så er jeg glad for, at vi har boet i nærheden af dig. Du har altid været
så sød og rar og smilede. Været skidesød ved ungerne også, så tusind tak for det. Det er jeg virkelig glad for. Og jeg håber, at du har det godt nu, og jeg håber, du får det endnu bedre, når du kommer over på den anden side, men det er jeg slet ikke i tvivl om, du gør. Jeg håber, du har ro i dig. Går du herfra med ro i hjertet? Det gør du. Det er jeg glad for. Men nu skal jeg nok sende dig afsted. Tusind tak for dig. Tak. Det er jeg virkelig glad for. Jeg er glad for, at jeg har kunne gøre det samme for dig, som du også har gjort for mig med dine smil. Det er dejligt at høre. Og jeg har virkelig værdsat det. Tak. Jeg er glad for at høre. Og nu sender jeg dig. Nu åbner jeg for dig, så du selv kan gå ind. Jeg sender dig jo sådan, så det ikke nogen steder hen. Jeg åbner bare lige for dig. Er du klar? Det var godt. Så åbner jeg døren. En god rejse. Det er okay. Prøv at der er ikke alt det her, som man får at vide med, at man bliver dømt og sådan noget. Det er der altså ikke, det er der ikke noget af. Det eneste, du vil kunne mærke, når du går i lyset, det er, at du giver slip på alt det, der har gjort ondt i livet. Og at der er ingen, der dømmer dig. Absolut ikke. Du vil aldrig nogensinde have gjort noget forkert. Det er slet ikke et tvivl om. Slet ikke med vilje. Så, altså, og selvom det, så er der ikke noget at være bange for overhovedet. Så bare at sige, at det eneste, der er i lyset, det er kærlighed, og det er accept. Er du klar? Så åbner vi igen. Er du bange for at gå derind? Jamen dem kan du ikke se, før du går derind. Jeg ved ikke, om jeg kan prøve at give dig en, hvis du bare kommer lidt tættere på lyset. Så ser jeg, om jeg kan måske få igennem sådan, altså en følelse igennem, af hvordan lyset er, så du ikke skal være så bange. Det vil jeg lige prøve. Du bare gå ind, der sker ikke noget. Og hvem end du har, der har efterladt dig i den her verden, de er der. Der er godt nok ikke meget energi tilbage, men hun er gået ind. Det er som om hun har brugt al sin energi på, at jeg har bedt hende om at gøre det der, og den kommunikation, vi har haft, der var virkelig ikke meget energi tilbage. Hun havde ikke meget energi tilbage. Men hun fik givet slip. Og dejligt at høre, at der rent faktisk var, altså hun havde fred i hjertet, da hun gik. Så der ikke var noget, der sådan, altså hun var ikke skræmt, der var ikke noget, hun var ked af. Så det er rigtig, rigtig dejligt at høre, at man ikke lider, inden man kommer over på den anden side. Der er jo mange, der gør det, ved jeg. Dejligt at høre, hun ikke gjorde, fordi hun var virkelig et skønt menneske, og vi kendte hende ikke så godt, fordi vi har ikke rigtig haft tid, og hun holdt sig lidt for sig selv, og man vil heller ikke møve på hele tiden. Men hun var rigtig, rigtig sød, når jeg mødte hende, og lige sådan fik en hurtig snak med hende. Hun var rigtig ret menneske. Så det havde jeg ikke regnet med. Men det var en dejlig følelse, og skønt også at kunne gøre noget for nogen, som er dem, man har omkring sig i levende liv først, og så kan hjælpe dem, når de kommer på den anden side. I hvert fald til at komme på den anden side, ikke?
Det var rart. Kan jeg få nogen til at røre ved den her, hvis der er nogen til stede, der gerne vil kommunikere? Kan jeg få den op i gul? Det ville være fedt. I må gerne tage lidt af min energi, og jeg håber også, I kan tage noget energi fra det, klokken sender ud. Jeg kan i hvert fald mærke det på armene, at det giver stor pels. Er der slet ikke nogen, der vil være søde og lige gå om til spilleboksen om bag ved mig, og få den til at gå i gang? Det ville jeg synes var mega fedt, hvis jeg lige ville gøre det. Bare lige for at få den prøvet af. Eller bolden. Der er endnu ikke rigtig nogen, der har fået den bold til at blinke. I går på her. Jeg kan godt se det. Jeg vil bare elske, at den lige kommer op i gul. Hej. Okay. Er der nogen til stede, som gerne vil kommunikere? Jeg føler faktisk, der er en. Ikke nogen, der åbenbart gider bruge den der. Men måske I så vil bruge den her. Lige have den til at stå lige. Sådan, så den ikke bare tipper. Godt, gør den der. Så vil jeg spørge, om der er nogen til stede. Vær venlig at krydse pindene, hvis det er ja. Og drive dem væk fra hinanden, hvis det er nej. Okay, der er en til stede. Super, jeg har den forskudt lidt, så de kan gå ind over hinanden. Og du ved også, at jeg gerne vil have pindene lige ud igen. Tak for det. Er du en, der har været her længe? Okay, du har været her længe. Jeg vil gerne pindene lige ud igen. Helt ud. Lige ud, tak. Tak for det. Er du en, som jeg kendte, da du var i live? Kan vi kende hinanden, da du var i live? Okay. Er du familie? Altså sådan blodsfamilie? Nej. Okay. Er du en ven? Tak. Er du en meget nær ven? Det er du. Lige ud igen, tak. Helt lige. Jeg ved godt, jeg forlanger meget. Nu har jeg lidt en fornemmelse. Jytte, er det dig? Det er det. Jytte var min bedste ven. Og efterlod et kæmpe hul i mit liv. Ja. Hun var nok... Det er nogen, de snakker om sjælefrænder, eller sjælevenner, og hvad det hedder, sådan twin flames. Og jeg tror sgu Jytte, hun var min twin flame på en eller anden måde. Det føles virkelig som om, at halvdelen af mig blev revet væk, dengang hun forsvandt fra verden. Men så kom du forbi, fordi det var spændende det her? Oh yeah, okay. Fedt. Vil du ønske, at du kunne være med i podcasten, sådan, altså i live? Okay, jeg får lidt sådan en fornemmelse af, at det er en, hvis jeg ikke behøver at snakke. Er det rigtigt?
Okay. Tak fordi du svarede så tydeligt, Jytte. Sig mig, altså du sidder ikke fast her i det her plan, vel? Sidder du fast? Det gør du? Jeg troede faktisk, du havde været over, fordi der var egentlig så meget ro på dig. Okay, men damn. Så du sidder lidt fast. Vil du gerne hjælpes over? Det vil du gerne. Okay, jeg får sådan lidt en fornemmelse, nu må du bare svare ja eller nej. Er du flov over, at jeg skal hjælpe dig over? Okay, I'm sorry. Jeg gør det gerne, jeg skal nok lade være med at mobbe dig med det. Hygger du dig stadigvæk lidt? Okay, det er lidt. Du vil bare gerne have fred, så du kan komme tilbage på besøg. Jeg skal nok sende dig over på roligt. Jeg skal nok lade være med at mobbe dig med det. Jeg skal nok lade være med at nævne det måske en enkelt gang eller to, når du kommer på besøg. Au! Lad være med det. Jeg fik et ja af, hvad det hedder, sådan nærmest, så det er ligesom man får strøm ned igennem min tommelfinger. Ja, typisk dig. Jeg savner dig. Jeg ved godt, du savner nok ikke mig, fordi at du er her ligesom, og du kigger forbi en gang imellem. Mobber Kim lidt. Har du mobbet ham her på det sidste, by the way? Det har du. Har du også drillet ungerne? Lige pinden ud igen. Har du også mobbet ungerne lidt? Det er også dig, der har mobbet ungerne lidt. Okay. Yes. Tak for det. Du må gerne komme tilbage og så mobbe lidt mere. Det er helt okay. Jeg synes jo, det er hyggeligt, at du kommer forbi. Der kommer jo nok til at gå lidt tid, når du kommer over. Der skal jo være energi til det igen. Jeg vil ikke til at stille en hel masse personlige spørgsmål, for jeg ved, at du vil ikke svare på det. I know you that well. Har du været bekymret for mig? Meget. Okay. Det skal nok blive godt igen. Bekymret for dine børn? Sorry, jeg ved godt, det var personligt. Jeg skal nok lade være. Vil du ønske, at du kunne kigge min af stadigvæk? Sådan fysisk? Okay, det er vildt. Jeg kan godt forstå. Jeg kan godt mærke, at du lidt prøver på at kigge min af, så jeg får strøm igennem fingrene. Så ind over nallerne. I get it. Besøger du også Monja en gang imellem? Det er vores fælles veninde. Besøger du hende? Hun følte dig også her den anden dag. Og synes også, hun kunne lugte dig. Det skal jeg nok lige sige til hende. Hvad så? Er det fedt at få lov til at være lidt spøgelse og rende rundt og kigge på andre folk og deres ting? Og mobbe dem lidt? Og skræmme dem? Ja, vi havde jo snakket om det. Du lovede at hjemmesøge mig, og du har sgu holdt det. Kim mener jo så bare ikke, at det kan passe. Det er ham, du skal hjemmesøge. Men jeg synes, det er fint nok. Det må du gerne lidt. Det har også været hyggeligt at have dig her og mærke dig en gang imellem. Det synes du også. Men det er jeg glad for. Og jeg har også kunne mærke, at du har taget med på tur, når jeg har været ude og gøre forskellige ting og optage og sådan noget. Er det rigtigt? Det har du. Den meetup, lige ret dem ud igen. Ja, jeg ved godt, jeg kommer der lidt med dig, når du kan klare det. Den meetup, jeg lavede i Vejle, hvor der kom nogle af lytterne. Der var du ikke? Ja, jeg kan godt mærke dig. Fedt. Det er jeg glad for, tak.
Tak for, du støtter mig selv i døden. Det er jeg mega glad for. Ja. Jeg skal nok give slip på dig nu. Og så glæder jeg mig til, at du lige kommer tilbage på et eller andet tidspunkt og lige siger hej til mig. Men jeg skal nok lade dig gå over nu. Du har brug for det, kan jeg mærke. Det har du, ja. Jeg vil bare sige, at jeg elsker dig, og jeg savner dig. Og nej, du får mig ikke til at tude. Og det kunne du godt lide, hvis jeg gjorde, hvad? Jeg skal nok sende dig over nu. Tak fordi du kommunikerede, Jytte. Jeg er mega glad for, at du lige vil gøre det. Du har sgu aldrig skuffet mig, hvad det angår. Og heller ikke nu. Ja, jeg ved godt, at du ikke synes, det er fedt, jeg skal hjælpe dig. Men det er okay. Det er okay. Man må sgu godt få hjælp af sine venner. Er du klar? Nej, helvede åbner sig ikke og tager dig. De vil ikke have dig dernede. No. Kom så. Nu skal du fandme over, så du kan få noget ro. Jeg elsker dig, og jeg savner dig. Og jeg skal nok sige det til Monja. Det lover jeg. Nu åbner jeg. Hvad skal jeg sige til ham, siger du? Jeg skal nok sige, at han ikke slipper. Det kan være, at du endda har mere energi, når du kommer tilbage. Så har du været op og lige vende en gang og suge lidt til dig. Og så kan du rigtig give det en røvfuld. Ja, det tænker jeg sgu nok, du synes var fedt. Kan du så komme over med dig? Og tak for dig. Så er det nu. Ja, okay. Ej jo, men så tager du bare over, og så må jeg jo undgå den der følelse af, når du går over. Hvor det skulle være, hun blev. Okay, nærmere forklaring. Som sagt, så var det min bedste veninde Jytte, som gik bort nogle år siden. Det er faktisk ved at være en del år siden efterhånden. Det var under coronaen. Jeg har kunnet mærke hende rigtig mange gange, specielt når jeg har været ude og lave nogle ting, eller når jeg har siddet og arbejdet hernede. Generelt, når jeg har lavet et eller andet, der minder om noget af det her med spiritualisme. Og hun har aldrig vil have, at jeg skulle sige kult. Men de her ting, og da jeg begyndte, vi havde sådan lidt gået grin af, at sådan, altså for sjov sagt, at vi var hekse. Og nu er jeg jo faktisk efter hendes død taget det til mig, og rent faktisk lever det at være heks, og har gjort mig rigtig glad at gøre det, og ligesom bare erkende, at det er sådan det er, og bare, ja, bare leve min sandhed på en eller anden måde. Det hun så siger, at jeg ikke får lov til, det er, når jeg sender folk over, så får jeg ligesom sådan champagnebobler igennem kroppen. Og en gang der jokede vi med, at når vi sendte folk over på den anden side, at det kunne godt få lidt sådan, I ved, hvis I er under 18, så please stop fingre i ørerne lige nu, eller lad være med at kigge med. Men lidt ligesom det her med, når man får en orgasme, så kan det godt give den der sådan ståhår og ligesom champagnebobler igennem kroppen. Så det jokede vi lidt med, at når vi sendte dem over, så er det sådan lidt ligesom at få en mini-orgasme på en eller anden måde. Nogle gange så bliver det meget voldsomt faktisk. Det her med, at man får ståhår på arme og ben, og hvor de end kan stå hen. Hårene.
Og så det her med, at okay, jeg synes lige, der var et eller andet, der var mærkeligt. Det var en eller anden mærkelig med. Godt så, jeg er med igen. Nogle gange kan det være så voldsomt, at det lige vil slå skoen af en, fordi det simpelthen giver sådan en, I ved ikke, om man kan få sådan en head rush, men det er ligesom sådan en head rush gang 10, sådan, igennem ens krop. Man kan blive sådan helt svimmel, og igen, de kan igennem kroppen, og stå over det hele. Og hvad det hedder, det hun så siger, inden hun går over, det er, du skal kraftedeme ikke have fornøjelsen af at få den der mini-orgasme, når jeg går over, som det nogle gange kan føles som. Så derfor så prøvede hun så godt hun overhovedet kunne, da hun gik igennem lyset, ikke at udløse alle de her champagnebobler i min krop. Og det klarede hun sådan set meget godt. Jeg fik sådan lige følelsen af, okay, nu er hun i lyset, men ikke den der sådan rush af energi, der lige ryger igennem en. Den kom ikke. Sagde hun ikke ville, og det gjorde hun ikke. Så det er typisk Jytte i en effing nødskal, kan jeg helt så sige. Fik hun det sidste ord? Jeg får bare mange flere bagefter. Jeg er slet ikke i tvivl om, at nu hun lige op og vende, og hun lige sådan på den anden side lige får gjort op med, hvad hun skal i næste liv og alt det her, og så kommer hun tilbage på et eller andet tidspunkt. Det ved man aldrig, hvor lang tid det tager. Men jeg glæder mig til ligesom at mærke hende igen. Og høre hendes grin og få en snak med hende. Det er altid hyggeligt. Nu har jeg sådan haft nogle kommunikationer med nogen. Det tager ret meget på min energi. Så det jeg vil gøre nu, det er, at jeg bare åbner for døren, og så lader jeg alt, hvad der har behov for at komme igennem. Jeg kan mærke, at der er rigtig mange, der samles rundt om mig nu. Der er isnende koldt rundt om mig, og den her citron og ståhår på mine arme. Så nu vil jeg bede jer om, dem som gerne vil sendes over på den anden side, for adgang til bare at sus lige igennem. I skal stille jer rundt omkring mig. Kom tættere på. Okay, nu er de i hvert fald, fordi der er edderhug med koldt rundt om mig lige nu. Det er sådan, altså sådan, at jeg næsten sidrer i min krop, så koldt er det. Og det er det, der ligesom fortæller mig, at der er mange energier. Fordi når der er meget energi til stede, det vil sige afdød, blandt andet, så trækker det ligesom varmen ud af luften på en eller anden måde. Så det bliver sådan isnende koldt, og det sidder helt vildt lige nu. Godt. Nu åbner jeg for døren, og så er I velkommen til at bare suse igennem. Og jeg vil se, hvor længe jeg kan holde den åben. Det er nemlig lidt hårdt at holde den åben, men nu åbner jeg døren til lyset. I kommer bare, hvis I gerne vil igennem. Der er åben nu. Er der flere, der gerne vil igennem? Så er der åben. Og hvis der er nogen, der står lidt i vejen for, at andre gerne vil igennem, så må I lige flytte jer, så de kan komme igennem. Det er lidt svært at holde den dør åben, så jeg åbner igen nu. Jeg gør det lige igen. Jeg åbner døren igen til dem, der gerne vil igennem. Nu. Skynd jer igennem. Jeg kan ikke holde den åben så længe. Okay, jeg lukker igen.
tager så meget energi at åbne en dør, og det tager så meget energi at holde den åben specielt. Men jeg fik der i hvert fald en 4-5 stykker igennem, kunne jeg mærke. Nogle af dem giver den der meget stærke fornemmelse, jeg lige har fortalt jer om, at der ligesom kommer den igennem kroppen, som er så voldsom, at man sådan lige trækker vejret lidt dybere. Og jeg kunne mærke, at der var nogen med meget lav energi, der ligesom også kom igennem, som ikke rigtig gav nogen ret meget anden følelse af, end jeg ligesom kan mærke sådan en igennem. Så der er nogen, der er kommet over på den anden side, og nu kan komme videre, og kan få fred i deres sjæl, og ikke skal bøvle så meget med, hvad end det var, der gjorde ondt i livet, og have ondt, og vrede, alt det her. Og nu vil jeg så gerne sige, at jeg lader stadigvæk gerne min familie og mine venner, dem jeg holder af, som har givet mig kærlighed, og som stadigvæk kan give kærlighed og positiv følelse, en god energi i mit hjem, må gerne blive her. Men resten skal ud. Fordi jeg kan ikke have al den energi i mit hjem. Og det er ikke fordi, jeg vil smide jer ud, men jeg vil ikke have jer i mit hjem, fordi det ændrer så meget på min energi, at jeg får det skidt. Protesterer lidt. Tak for at få den op i gul. Der må kun være det tilbage i mit hjem, som kan give positiv energi, og som kan gøre noget positivt for mig og min familie. Hvis I har en positiv energi, og gerne vil give kærlighed og beskytte mit hjem, så må I gerne blive. Men alle dem, som kommer med en negativ følelse eller negativ energi, jeg vil helst ikke have, at I er i mit hus. Fordi at det er lidt for meget for mig. Og det håber jeg, I forstår. Det er ikke for at være ond over for jer, eller for at gøre noget ubehageligt ved jer. Det er ganske enkelt bare for at passe på mig selv og min familie. Men tusind tak, fordi I kom. Tak, fordi I vil kommunikere, og ja. Men nu skubber jeg alt det ud, som ikke kommer med kærlighed og positiv energi. Og det begynder jeg på nu. Jeg tillader ikke noget med negativitet. Jeg tillader ikke noget, som stjæler vores energi i mit hjem. Det er ikke velkommen på min matrikel. Bliv ude, hvis I på nogen som helst måde prøver på at stjæle min, eller min kattes, eller min familie, eller nogen som helst er levende på min matrikel energi. Så skal I ikke være her. Så skal I uden for den lysbarriere, jeg lige har lavet. Men er I af kærlighed og positiv energi, så må I gerne blive. I må gerne komme og gå, som I har lyst til. Men det skal være med kærlighed, og det skal være med god energi. Det skal være noget positivt. Og I må ikke stjæle vores energi. Der var et eller andet, der kan slippe der. Alle forbindelser, som har sat en forbindelse, altså alle de energier, der har sat en forbindelse til min krop og til at tage min energi, jeg skal have væk nu. Jeg vil ikke have det. Energien af min, jeg giver den ikke væk. Jeg giver ikke min energi væk. Jeg beholder den ved mig selv. I er ikke velkommen til min energi. Den er min. Jeg beholder den ved mig. Jeg kunne igen mærke, at der var et eller andet, der gav slip. Det her kan man også gøre helst med en dobbeltægget kniv.
Det behøver ikke at være en skarp kniv. Det skal bare være dobbeltægget. Og så kan I kan selv gøre det her. Så kan I, hvis det er, I kan mærke, at der er noget, der tager jeres energi. Så forestil jer, at der er en masse rør, ligesom sugerør ind i jeres krop, og I skærer dem væk. Forestil jer, hvordan I skærer dem væk, og I skal blive ved, indtil I ligesom har skåret alle forbindelserne væk. Og så siger I, energien bliver hos mig, jeg giver den ikke ud til andre. Og så lukker I jeres solar plexus. Ikke at det skal lukkes helt, så der ikke kan komme noget energi ind og ud. Fordi I skal stadigvæk modtage noget god energi. I skal stadigvæk modtage noget kærlighed og så videre. Så der er nødt til at være lidt åben. Men der skal ligesom, I skal forestille, at der kommer et filter på. Et lyserødt filter måske. Til sådan lige at sige, det er væk, som ikke gør godt. Så her var et lille råd også. Ja. Jeg håber, at det her også har ligesom kunne vise jer lidt, hvordan det er, jeg arbejder, og hvordan det her med energier, der er gang i den, hvordan det er med energiarbejde og så videre. Der er stadigvæk nogen, der er interesseret i at lige at lade os vide, at de er der. Og I får den deroppe i gul også, det er jeg super glad for. Men det er sådan noget, I så også selv kan bruge. Også det her med, at jeg ligesom forestiller mig, at jeg laver en lyskugle, og så gør jeg den større, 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 indtil den er hele vejen ud over min matrikel. Det beskytter imod, at der kommer negativitet, og det beskytter imod, at der er noget, der kommer ind i ens hjem, som kan trække på ens energi, og gøre et eller andet negativt, som de jo ikke skal. Og jeg forestiller mig ligesom, at den sådan bliver større og større, og at jeg så sådan springer, til den bliver sådan kæmpestor og udvider sig ud over hele matriklen. Og når jeg gør det, så forestiller jeg mig, eller jeg sådan kan nærmest se ind i mit hoved, at der ligesom er sådan nogle sorte skygger, der så bliver skubbet væk, så det kommer uden for den her kuppel, jeg sætter af beskyttelse henover igennem. Ja. Så har I fået lidt god råd med på vej også. Jeg ved, jeg har sagt det om spiritualitet. Men nu siger jeg det igen. Jeg håber ikke, at jeg lige fik dasket til mikrofonen. I'm sorry. Håber, at det også lidt har kunne give jer et eller andet. Og se kommunikationen. Og ja. Det har i hvert fald givet mig noget. En kæmpe træthed. Så jeg vil til at slutte af og sige tusind tak, fordi at jer, der kigger med på videoen. Og jer, der lytter med i podcasten. Og håber, det trods alt har været lidt spændende. Altså for mig er det jo altid spændende at kommunikere med de her energier. Men jeg håber også, at det kunne give jer et eller andet. Og I skal være velkommen til at skrive til mig. Det kan I gøre enten inde på Instagram, inde på FIM Podcast. Eller I kan gøre det inde på Facebook. Der er den hemmelige gruppe, der hedder Gruppen for Fortællinger af Mørket. Der kan I også gå ind og sende besked til mig. Der er gang i den stadigvæk. Helt op i den gule. Og det er hver gang jeg ikke kigger. Men så vi kigger ned, så gider den ikke. What? Det skulle da skide frækt. Nå, men I kan også gøre det inde på Fortællinger i Mørkets side. Wow. Hvad fanden skal det der til for? Hvad er det der? Det er fandme frækt. Når du er i gang, når jeg ikke kigger, kan du så ikke også gå i gul så? Eller i rød? Okay. Jeg har lige sat til igen. Den stoppede af sig selv. Først så tog mit kamera et billede af mig, og derefter så stoppede optagelsen simpelthen. Hvis I gerne vil høre, hvad der skete, så kan I høre det på podcasten. Den optager stadigvæk. Men altså det der så sker lige nu, det er, at den bliver ved med at flippe ud. Men hver gang jeg kigger på den, så stopper den. Når jeg kigger op, så går den fuldstændig amok. Jeg fik den endda til at gå i gul og rød. Kan du gøre det igen? Den var i gul der. Kan du gå helt op i rød? Når nu jeg ikke kigger. Jeg lover ikke at kigge. Men så se, hvad der sker, mens sammen jeg kigger.
Like what the fuck? Hvad fanden er det her for noget? Det er fandme da frækt. Ja. Så det er så der, vi er lige nu. Altså, kan du så ikke også få bolden til at trille? Så når du kan få det der til at køre, kan du så ikke få bolden til at trille også? Eller vil du kun bruge den der? Altså når nu du er i gang, kunne du så ikke få den sådan helt op i rød? Nej, okay. Hvad med, hvad det hedder, spilleboksen domme? Kunne du få den til måske at spille? Eller er det bare fordi, du vil helst bruge den der igen? Den kan gå helt amok her. Men hvis jeg kigger, så nu kunne du godt. Sådan. Det kan være, at vi får ro på nu, at den ikke gider mere. Men jeg vil bare lige... ja, okay, nej. Jeg vil bare lige vise, at det her, det gik fuldstændig amok. Og det var hver eneste gang, at jeg sådan lige ikke kigger på det hernede på bordet. Hvis jeg så kiggede op, så gik den amok. Og hver gang jeg kiggede ned, som I kunne se, så stoppede den med at blinke. Det var bare lige det, jeg ville vise jer. Og så vil jeg sådan set lige sige tak for den her gang, og så stoppe. Tak fordi I lyttede med. Det er jeg mega glad for. Tak for jer, der har kigget med. Og jeg håber på at kunne gøre det her igen på... Ja, det kan jeg. Selvfølgelig kan jeg gøre det på et andet tidspunkt. Det handler bare om, at jeg gør det og tager mig sammen. Og det fik jeg så gjort den her gang, og det skal jeg nok få gjort en anden gang. Jeg regner også med at gøre noget af det live på et tidspunkt. Der skal bare lige være energi til det. Men tusind tak, fordi I har set med. Tusind tak for jer, der har lyttet med. Og tusind tak for bare at være der. Hver eneste gang, jeg har lagt et afsnit op. Det gør mig så utrolig glad. Så tusind tak for jer. Tak for i dag. Og pas godt på jer selv derude.